Hej John. Hej. Skal du høre, jeg er desværre kommet til at punktere. Er det noget, I kunne fikse? Det må vi have gjort noget ved, du. Når nu I har den inde, kunne I så lave et lille service på den også? Jeg har sådan lidt en stram tidsplan. Det lyder rigtig godt. Tak. Jeg skal lige glemme noget, du skal. Det får du. Tak skal du have. Hej mig. Hvad så? Hvad bringer dig? Jamen en punktering, og så lige et lille service. Ved du hvad? Den klarer vi. Op på liften, på vejen igen. Hvad den der mesterbil, vi har snakket om, skulle vi ikke lige kigge på den, eller hvad? Skal vi ikke gøre det? Kom med ned. Det er så det mesterbil, ikke? Dellygterne, ekstra optikpakke plus dobbelt skydedør, som vi snakker om der. Ja. Bagklappen. Den er også pænt på bagklap, det ved du godt. Det, ikke? Det er så godt. Du kører bilen. Dig, ikke? Videre hen. Ikke? 204 heste. Cruiser ud over horisonten. Så kan vi lave her en stjernehimmel. Det er et øjetøj. Hej Morten. Hej, så er bilen klar. Og det var Mike's. Ja. Hvor er kunden henne? Han er hos Alexander. Hold kæft, så er der nok gået Blackman i den dernede igen. Hvad så med leveringstiden? Hold kæft. Der er jo ikke nogen, der siger til Mozart, hvor lang tid tager det at lave en sonate, vel? Det er ligesom de der kloppeoste. Det tager på den tid, det tager. Ikke? Altså, det er bare. Ikke? Hold kæft, ikke? Hold kæft. Hallo I to, bilen er klar. Så var der Solbjerg. Hvad så? Kan du solgte nogle bil? En? Ja. Så er det sgu da to. Så er der en to. For meget vand.